Du har fucking klam ånd, så lad være med at gøre det der. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg ikke kan lide Cecilie. Det er fint nok, at du smider Patrick ud. Det er slet ikke det, mit problem. Det er jo ikke fint. Det er jo ikke Du fint. spørger mig, det er jo selvom ikke jeg fint. Du Det er spørger... jo ikke fint. Jeg tager hul på bylden, fordi at vi har slet ikke snakket sammen, efter jeg har smidt Patrick ud, og hun har været rigtig modbydelig over for mig, synes jeg. Jeg gør, hvad jeg føler, og det gjorde jeg, og du har så fucking meget ondt i røven over det hele. Du er den eneste, jeg kan mærke det på. Mit problem er ikke, at du smider Patrick ud. Hvad er det så? Mit problem er, at du tror, at du kommer hen og opfører dig på den måde, du gør. Jeg bryder mig ikke om Cecilies måde at være på. Jeg bryder mig ikke om hendes måde at tale på. Alt ved Cecilie irriterer mig, og det gør, at der kommer en kæmpe konfrontation imellem Cecilie og jeg. Lad være med at snakke til mig, når du skal Din attitude. Hele din attitude? Ja. Så hurtigt er du ude. Hvorfor er jeg så ikke ude nu? Hvad? Vent og se. Vent og se. Fjern dig fra mig, Sille. Gider du godt lade være med det der? Jeg gider ikke, at du... Ej, hvor du ulækker. Var der så mere, du vil nu? Hvem var det, der skubbede mig? Har det noget, er du vågen? Har det noget med sagen at gøre? Ja eller nej? Har det noget med sagen at gøre, Cecilie? Hvis det ikke har det, så fisk. Må jeg snakke nu? Må jeg snakke nu? Nej, må jeg snakke nu? Nej, fordi du kommer hen til mig, og hvis men prøv. Du kommer hen til mig. Det der. Nej, for du skal ikke tage fat i mig. Måden, vi snakker til hinanden på, er rigtig provokerende. Og vi tiger hinanden op mere og mere. Jeg har ikke mere, jeg vil med dig. Så bare gå væk, Cecilie-pigen. Ja, men prøv nu at høre, Marie-pigen. Nej, Lad laver du? Lad være med at afbryde mig. Jeg har et problem med din opførsel. Ja, ikke med det, du gør, men prøv lige at høre. Men med måden, du prøv lige at høre. Og det eskalerer, og vi er lige stadig... Slip mig. Tig stille. Jeg har et problem med måden, du Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Slip mig. Lad være med at sige slip mig. Prøv at høre, hvad jeg har at sige. Mig. Jeg Prøv at høre, hvad jeg har at sige. De provokerer hinanden helt vildt.